præst. Er du bange for at miste dit job? Nej, jeg sidder solidt fast. Men hvis nu folk fandt ud af, at Gud var ægte, kunne det få den virkning, at de ikke så kirken som Guds hus længere? Modsat virkning vil det have. Modsat virkning, siger jeg dig. Okay, Hansi. Har du fået adressen på Guds hus? Nej, jeg gik bare ned i et tilfældigt, ukendt hus og gjorde rent. Hvorfor det? Jeg er rengøringsmand. Jeg gik ned for at øve mig. Jeg gør rent. Ja. Respekt alligevel. Men kan du så huske, hvor huset ligger? Da jeg fandt Guds dagbog, fik jeg lidt travlt med at komme herhen. Men det kan også være, at han bor flere steder. Hey, jeg kan huske det! Jeg løb 1 kilometer fremad. 300 meter til højre. 500 meter bagud. Og 100 meter til venstre. Jeg vil gerne have levet for 80 millioner år siden. Hvorfor? For så kunne jeg ride på en T-Rex. Jeg tror, det er om til en pud. Har du nogensinde været i kirke, Gud? Nej. Hvorfor spørger du? Tja, jeg tænkte på at tage dig hen i dag. Vil du med? Det lyder kedeligt. Hvad skal jeg lave i en kirke? Tja, jeg har tænkt mig at bekende mine sønner. Hvorfor? Jeg er ikke tilfreds. Jeg vil gerne sige tak for, at I alle sammen har været her i dag, og jeg er glad for, at vi kom til den konklusion, at Guds eksistens ikke skal bevises. Öffnen die Tür, ich bin ein Tiroler. Entschuldigung, hvor ist Ihr Toilette? Malinowski, er du klar til at tage tilbage? Ja, nu er jeg. Hvad sagde Nielsen så den her gang? Han påstod, at han havde scoret påskeharen sidste lang fredag. Nå, jamen, det var godt, du kunne sætte ham på plads så. Hey, undskyld. Er kirken åben? Så vil jeg godt bekende mine sønner. Guds dagbog. Ja, Gud skriver dagbog. Det er ikke hans. Hvordan ved du det? Hvad? Kan man få svar på sit spørgsmål? Jamen, der var den her gang, hvor jeg var ude at handle, og det viste sig, at jeg fik flere penge tilbage, end jeg rent faktisk skulle have, men jeg sagde ikke noget til nogen. Så var der den her anden gang, hvor jeg fik muligheden for at redde en masse mennesker med at lade være. Ja.
jeg fik muligheden for en masse ting på et tidspunkt. Men jeg valgte simpelthen ikke at gøre det. Jeg kunne ikke se, hvorfor jeg skulle. Det var jo ikke mit problem. Lykkedes det? Ja, det lykkedes. Gud findes! Klar til optagelse. Værsgo. What the fuck? Det er bare så Du skal svært ud på rystet. Okay, hvis du fortsætter sådan, så går det altså. Sorry. Ja. Må jeg få resten? Din behov. Jo. Når jeg går ind og køber noget at skrive med, du øver bare ikke, I må gerne hjælpe med sådan noget. Jeg køber noget at skrive med. Bare øv! Jo. Kom hen til mig. Makrel! Jeg er din lakaj. Jeg ringer. Jo. Kom hen til mig.